Mandag morgen, det går ned. Torsdag aften, det går motherfucking ned. Hver dag, det går motherfucking ned. Lige meget hvor vi hen, går det motherfucking ned. Det går ned, det går ned. Tro mig lille homie, det går motherfucking ned. Det går ned, det går ned. Tro mig lille homie, det går motherfucking ned. Ja okay, hende ruller rimelig gode joints. Resten lige to smøjs. Rapper Marley på den rygepause. Stopper aldrig til jeg ligger i mit fucking gravsæde. Emil stabil show, jeg bliver ved til klokken 9 om morgenen, og du fucking skal afsted. Jo, der er ikke en opskrift på det, der er ikke nogen kobo, jo. Emil stabil, jeg er talentfuld, hvorfor kan du ikke forstå, at det billigste jeg har på mig, det er min kæde af guld. Bukserne de hænger for min lommer, de er helt fulde. Kongen af det spil, det er en underdrivelse. Jeg er født til rap musik, jeg har naturtalent, yo. Mandag morgen, det går ned. Torsdag aften, det går motherfucking ned. Hver dag, det går motherfucking ned. Lige meget hvor vi hen, går det motherfucking ned. Det går ned, det går ned. Tro mig lille homie, det går motherfucking ned. Det går ned. Foran mig skuddagen på Emma. Kysser med hinanden, hvad fanden sker der her? Jeg er ægte fra mit hoved til min terminlæs. Jeg skal stoppe, men jeg kan fucking ikke lade være. Min nye dame, hun er narkoman. Min anden dame ryger has hele dagen. Min gamle dame, hun vil have mig tilbage, men der er kun en vej, og det er fremad. Stabil hver dag, konstant på ved narkotika. Ring til Emil, hvis du vil have. Hvis du vil have. Ned på sin mouth, det går motherfucking ned. Vestergade, det går motherfucking ned. Gods fucking banen, det går motherfucking ned. Og at du finder mig gå, det motherfucking ned. Mandag morgen, det går ned. Torsdag aften, det går motherfucking ned. Hver dag, det går motherfucking ned. Hvad gør det egentlig kliksen? Fuck, det er dårligt til det. Jamen det er også fordi han har sådan noget fucking tykt over med Mads. Ja, det gør det. Det er jo godt Åh, jeg svøver, det gør en nas i hovedet på den. Du har også på sådan noget fucking... Jeg tror bare, han får på bænknupper bagefter, så helt knuppet hovedet. Åh, for fanden. Det er overhovedet ikke kort nok.